Hej folkens, og velkommen til. Det her var en video, jeg gerne vil lave. På grund af, at jeg tænkte, jeg gerne vil lave Sims. Og det håber, at det kommer til at være godt for jer. Og det her, det er en video af Sims, hvor det er, at jeg tænker mig at lave en god, dejlig dreng, eller teenager, som det er. Okay. Okay, det skal han hedde Rockings. Nej. Der tænker jeg lige over. Nej. Tænker jeg over. Nej. Faktisk godt. Så skal vi have tjekket trøje. Jeg vil gerne have sådan en der på. I sommer, ja, så vil jeg, eller sol, så skal de tjekke. Er der noget andet? Nå, jeg hørte bare lige noget. Ja, okay. Hvor er der en... Jeg tror bare, jeg faktisk skal tage denne her på. Jeg tror, jeg tager den der på. 2 sekunder. Jeg skal lige have fjesfarve. Jeg vil gerne have den der. Nej. Den der. Nej. Jeg tror, jeg tager den der. Så vil jeg gerne have øjnene til at være lidt mere samlet der. Og så vil jeg gerne have næsen til at være lidt mindre. Og så vil jeg gerne have munden til at være lidt mindre. Sådan der. Og for sådan der. Okay. Den er perfekt. Så er det videre til hår. Han skal have. Den er lilla, men den kan også være den der er god. Okay, men hat. Ja. Sådan der. Så tror jeg, vi tager... Skal han have noget skæg? Nej. Så fandme øjne, det er den her, jeg gerne vil skifte. Jeg vil gå what? Okay, det her åbenbart mascara, det vil jeg helst ikke have noget af. Så lad os tjekke. Læbestift, nej. Så der skal videre tilbage til... Nej. Okay, og så vil jeg gerne tilbage til hernede. Sådan der. Okay, så skulle jeg også lige finde ud af denne her. Jeg mener bare tøj. Okay. Bare bukser. Jeg skal bare lige tjekke, om der er nogle vigtige bukser, jeg gerne vil have på. Måske dem her. Ja, jeg tror, jeg tager dem der. Ej, det er damebukser. What? Jeg tror, jeg tager dem der. Så er det videre til skoene. Lad os se. Skal det være dem der? Ja, de er perfekte. Okay, så skulle jeg også lige tjekke. Okay. Så skulle jeg lige tjekke. Er der mere? Nej. Så går vi videre. Wow. Bare de der sko, det er det eneste, som jeg ikke synes er særlig godt. De der. Ja, jeg tror, vi tager det. Jeg har været overraskende, at det var, at den allerede var klar. Det her, det er fodbold. Man skal ikke have briller på til fodbold. Jeg tror ikke, du skal have briller på til fodbold. Nej. Og jeg tror heller ikke, du skal have dine briller på til fodbold. Ikke hvorfor.
Måske dem der? Nej, jeg er ikke engang sikker. Nej, jeg tror, jeg tager dem der. Okay. Og så ud. Så starter vi den der igen. Skal de tjekke? Okay, denne her, der skal han have noget lige det der. Ja, jeg tror, han skal noget lige det der. Måske en anden farve. Måske en anden farve. Måske den der. Nej, den der. Nej, den der. Det var den, jeg havde. Den der. Nej. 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 Måske den der helt blå. Ja, jeg tror, jeg tager den der helt blå. Så er jeg videre til bokser til fodbold. Jeg tror, de der er perfekte. Lad os tjekke, om der er nogle andre farver. Måske den der. Nu når han er så meget blå, så tror jeg, vi tager den. Og ja, så er det med fodbold, så er det videre til nattøj. Vi tager den der. Og så tager vi den der. Kan jeg få dem i andre farver? Virkelig. Okay, så tror jeg, vi tager dem i så vi tager dem i den der. Ja. Okay, så tror jeg... Klipklapper. Jeg tror faktisk ikke han... Jo, jeg tror faktisk han skal have... Hvad? Jeg tror jeg tager dem der væk. Videre til festtøj. Han er god, men... Jeg tror han skal have nogle andre briller på. Så nogle på bare en anden farve. Der. Ja, det er perfekt. Nej, jeg skal ikke have øreringene. Sådan der. Så er det videre til badetøj. Han ikke har noget på. Så skal han zoom ud. Videre her til. Han ser faktisk allerede god ud, så jeg tror bare, jeg lader det være. Sådan. Så er vi færdige. Nej, vi mangler stadigvæk navnet det her op. Så, hvad skal han være specielt til? Faktisk så tror jeg, han skal være specielt til. Det er 2 sekunder, inden der vi gør det her. Herren. Det skal ikke være så. Jeg er ikke sikker. Så tager den der. Ja. Så skal han speciale være sport, selvfølgelig. Så skal han have... skal han være genial? Nej. Okay, slikglad. Han skal være nørd. Er en god ven. Så var der noget herinde. Jeg tror, jeg tager den der også. Sådan der. Så tror jeg, vi er færdige, og lad os så se, hvad er det... Nej, vi mangler stadig navnet. Han skal hedde Jonas. Og så skal hans efternavn være... Jeg har glemt, hvordan man skriver til det. Leo. Frøsson. Leo. Og så tror jeg, han skal hedde... Timmy. Lige meget. Skal hedde Leo. Jonas og Leo. Så lad os tjekke. Så var det... Jeg har glemt, hvad det var, at man skulle klikke på... Jo. Tilføj simmer. Han skal være en pige. Hun skal lyde sådan. Så skal vi tage personlighederne først. Sådan der, og så tager vi den der. Så videre. Så tror jeg, vi tager... Og så tager vi den der. Tjekker videre.
Den der. Og så er jeg ikke helt sikker, men jeg tror også, at vi går hen til her. Skal der ikke være for buff? Så tror jeg, hun skal... Der. Og den der. Og så skal hun... Det er okay, hun har briller. Bare ikke... Jo, faktisk synes jeg, hun er ret fin allerede, men... Jeg skal lige tjekke, om der er noget mere. Klipklapperne... Nej. Der er ikke mere. Så går vi tilbage hertil, så burde vi gå videre til festtøj. Nej, jeg mener klæd på tøj. Så tror jeg, vi tager... Nej. Hvad i alverden? Nej, nu er vi på vej tilbage til det her. Der. Okay, videre til fodboldtøj. Det der. Videre til nattøj. Der. Videre til festtøj. Her, der skal hun ikke være for grim. Festtøj. Og så skal vi videre til trøjer. Så tager vi den der. Så tror jeg, hun skal have sig fjeset. Skal hun have sig det der. Bare med en anden farve. Den der. Nej. Den der. Ja. Okay. Så er det videre til de der. Okay. Zoom ud. Det her, det er badetøj. Her skal hun have. Hvad? Skal hun have dem. Og så skal hun have det. Sådan der. Og så er vi faktisk færdige, når vi lige har skrevet. Hun skal hedde nej, den skal hun ikke hedde. Hun skal hedde... Ella. Og så skal hun hedde... Leo. Nej, Lu. Hun skal hedde... Sådan der, Leo. Så er der ikke mere. Så tror jeg, vi skal create a simmer. Hvad? Hey, jeg har folkens, jeg har et spørgsmål. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Hej folkens igen. Jeg havde bare lige noget hurtigt, jeg lige skulle gøre, og det her, det er min simmer. Det er min simmer, det her. Og lad os komme videre i historien. Lad os så se. Vi skal herind. Så lad os lige hurtigt tjekke. Så skal vi herind. Jeg tror, vi køber denne her. Ja, det gør vi. Vi køber denne her. Og så tror jeg, at vi skal finde ud af, hvordan vores hus skal se ud. Men, vent i 2 sekunder. Jeg tror gerne, jeg står bare lige nu noget hurtigt. Jeg skal lige hurtigt finde ud af den der med styre igen. Jeg har prøvet det her før. Så jeg skal lige hurtigt noget. Så vi ser om lidt. Nu har faktisk kommet tilbage fra min lille pause break. Så nu skal vi få lavet vores hus. Som det kommer til at være sjovt. Så lad os tjekke. Så skal man ind på build mode. Skal vi have fundet. Vi kan også bare købe rum, men
Det vil være lidt cheap. Men vi kan stadigvæk godt, så jeg tror, vi køber os et toilet. Ja, nej, vi køber os et køkken. Jeg gider ikke selv at gøre det lige nu. Jeg tror, jeg tager det i rød. Sådan der. Køb. Så tror jeg, vi vil have den der. Ching. Sådan der, og så zoomer vi lidt ind. Så skal jeg lige holde tjek. Er det perfekt? Ja. Ja, det er det. Køkkenet, toilettet, skraldespand, okay. Så lad os sådan der. Men er der nogle stole? Ja, der er faktisk lige præcis 2. Så skal vi videre til senge. Men først så tror jeg faktisk, vi laver vores vægge. Vægge. Jeg har glemt, hvor det var. Nå jo, det er herinde. Så er det væggen. Nej, jeg har glemt, hvor det var. Det er et sted. Nå jo, det er her. Der. Okay. Jeg tror faktisk, at hele bygningen... Okay, 2 sekunder. Jeg skal lige zoome ud. Så der... Ching. Jeg kan blive ved med at gøre. Okay. Så man skal holde den inde. Ching. Jeg tror, vi tager det herfra. Så tager vi det. Kører. Ching. Tror jeg, at vi lige tager og vender den. Så kan vi lige 2 indad. Ching. Så skal vi sådan her. Ching. Og vent, så vi kører lidt mere indad. Sådan der. Og så tror jeg, vi vender den. Gør noget hertil. Jeg tror, det er faktisk lige til den der streg. Jeg kan altid ændre det. Så tjekker jeg. Er I klar? Jo, det var perfekt. Og sådan der. Så tjekker jeg lige rundt. Så Nej. Nå, hvad sker der så nu? Nå jo, nu kan jeg. Okay, nej, det er derfor. Okay, så går jeg ud af den. Skal jeg hurtigt bing. Så kan jeg dreje mit kamera. Skal jeg hurtigt rundt. Skal jeg tjekke, er der nogle huller? Nej. Okay, så burde vi være færdige. Nu skal vi bare begynde at lave vores hus. Så vi skal have fat i vægge igen. På gården af. Okay, vores stue. Jeg klikkede på der. Vores stue skal være her. Vores toilet, den skal være her. Og så, hvad er det nu mere, man skal... en sengerum. Det skal være her. Og så her, der er indgangen. Skal man have mere? Skal man dog have mere? Nej, jeg tror ikke, man skal have mere. Det kan jeg altid bygge senere hen af. Så nu skal vi have indrettet vores sengeting. Så vi skal have den der. Den tænker jeg lige vil være god. Der. Så skal vi have noget, der kan stå ved siden af. Sådan en. Og så der. Så skal vi have sådan en her ting, der kan stå ovenpå en klokke. Den skal være den her. Sådan der. Og så skal vi have... jeg ved ikke helt... Vindue, selvfølgelig. Og så skal jeg tænke over... Nej, det er ikke et vindue. Eller jo, hvad?
Og det er ikke et vindue. Det er ikke et vindue. Prøv at se. Okay. Så. Lad os lige kigge. Er det et vindue? Hvad er det? Hvor er vinduet henne? Hvad er det der? Når det er rooftop. Lad os tjekke. Kasse, nej, der. Her burde den være, så burde der være et vindue. Nu ved jeg, hvorfor det var, at jeg ikke fik den. Det var på, jeg klikkede på gardinet. Nej, jeg ved ikke. Hvor i alverden er vinduerne henne? Der. Nej, der. Man kan gå igennem den. Okay. Her. Nej, der var ikke noget. Jo. Nej, hvad i alverden sker der? Er der et vindue imellem det her? Eller hvad? Prøv at se. Okay, sådan der. Her så drejer vi rundt. Hvad i alverden? Og jo, så kan vi dreje kamera. Så kører vi lige fremad. Så må vi ind. Der er ikke noget vindue. Sælge. Kom tilbage lige om. Så er vi tilbage. Og jeg skulle bare lige finde ud af, hvor det var, man fandt vinduet henne. Og jeg har fundet det nu. Så jeg tror gerne, vi vil have denne her. Så vil vi have der. Så vil vi have et ind i køkkenet. Så vil vi have et der. Og så vil vi have et her. Og her. Og her. Sådan. Og her. Sådan der. Så tror jeg også, vi tager et lige her. Og her. Så skal vi ikke have noget på toilettet, bare på, at vi gerne vil have lidt fred. Jeg skal ikke så højt oppe, og det vil jeg helst ikke have. Så vi skal ikke have noget af det. Så klikker man på den igen. Så skal jeg lige, nej, døren. Hvorfor glemmer jeg døren? En dør skal være her. På grund af det er fint. Ja. Men vi skal finde en dobbeltdør. En højdør, en næsten højdør. En uendelig del af døre. Hvor er der en dobbeltdør? Der er nogle dobbeltdøre. Jeg vil nemlig gerne have denne her, bare på grund af. Så vil jeg gerne have en enmandsdør. Bare lige på grund af, at jeg gerne vil have det til at passe. Så jeg kigger lidt nedad. Så er det den der. Og så, nej, det er også en dobbeltdør. Det er derfor. Okay, så tror jeg bare, at jeg tager den der. Der. Sådan der. Og så siger jeg faktisk, og det her det er noget jeg siger, på grund af det, at jeg mener det. Tak for i dag, folkens. Og jeg siger, håber I kunne lide den her video. Like, subscribe. Husk nu altid gøre, hvad I kan for at gøre alt, hvad I kan. Så husk like, subscribe og gøre alt det der. Og hvis I godt kunne lide mine videoer, så bare husk, hvad de har sagt. Hej.